Goddag. Hvad laver du her? Jeg er bare ude for at kigge. Jamen, I må ikke nå noget. Nå. Okay, men det ser bare meget forladt ud. Jamen, det er det. Så det er faktisk bare derfor, jeg er ude og kigge lidt. Og tage nogle billeder og noget film.